Nå, jamen når vi nu sidder her og venter på aftensmaden her, så må jeg lige fortælle, at jeg har fået en henvendelse fra din lærer, Mathias. Og hun siger, at du er meget ukoncentreret i timerne. Det er den telefon der, den er fremme hele tiden. Se, nu sker det jo igen. Man kan slet ikke snakke mere. Nej, jamen jeg har også oplevet det på den måde. Det er meget svært. Mathias, du må jo efter, hvad jeg siger til dig. Ja. Og læreren skal jo ikke tale sådan her til dig. Vel? Ja. Det går jo galt på den måde. Ja. Og hvis ikke du kan finde ud af at administrere det, så må jeg konfiskere den. Ja. Det går ikke. Og nu skal vi snart spise. Nu må du lægge din telefon væk. Ja, ja, jeg gør den. Det er godt. Og ellers så må vi prøve at lave nogle regler for, hvordan det er. Ja. Du skal jo være en del af vores familie. Ja. Du skal også være en del af din klasse. Det er godt. Ja. Håber vi har en aftale nu. Ja, det har vi. Tak for det.